Som sagt er ord kun 7% af vores kommunikation, så det er ikke så meget et spørgsmål om det, vi siger. Det er meget mere et spørgsmål om, hvordan vi taler kropssprog. Og hvis jeg skal have Jan til at føle sig rigtig godt tilpas i mit selskab, så er det en god idé, at jeg matcher hans kropssprog stille og roligt. Jeg skal selvfølgelig gøre det, så det er behageligt for mig. Fordi når vi spejler hinanden, så gør vi det, som naturligt sker, når mennesker har det rigtig rart sammen. Og det er en kunst stille og roligt at stå og følge med andre mennesker og bare at bekræfte dem ved at sige, jamen, du er okay. Det er faktisk det, man gør med sit kropssprog med at gøre det her. Men der sker noget helt andet, hvis det er sådan, at man begynder at mismatche folks kropssprog. Der går sjældent ret lang tid før jeg begynder at fortolke på, hvad Søren Jan nu mener med det, han gør i øjeblikket. Og selvom jeg kender ham ret godt, så er det faktisk ikke rart i øjeblikket at stå over for ham. Jeg kan mærke med det samme, der sker et eller andet inden i mig følelsesmæssigt, fordi altså, han virker ikke særligt tilstedeværende. Måske lidt afvisende, eller hvad han gør. Og i øjeblikket skal jeg gøre noget for at få hans opmærksomhed, oplever jeg. Han kan sikre, at vi får en god kommunikation. Hold op med det der. Ikke? Altså, der er meget ofte, vi synes, det er okay at stå og gøre sådan noget der, ikke? For jeg har, kontrol over situationen. Men hvis jeg vil have en god kommunikation, så er det en god idé at være tilstedeværende. Og tilstedeværende, det vil sige, at vi matcher hinandens kropssprog. Det er også det, der hedder aktiv lytning. Jeg vælger at være 100% til stede, når jeg snakker med Jan, og det er det her, jeg koncentrerer mig om. Det er vores kommunikation og vores snak, jeg koncentrerer mig om, og det gør jeg ved at matche hans kropssprog. Hvis vi også fører den samtale, så vil jeg også sørge for, at mit stemmeleje og den hastighed, jeg taler i, er på samme niveau som Jans. Fordi det vil også gøre, at Jan føler sig godt tilpas i mit selskab, og jeg i øvrigt føler mig godt tilpas i Jans selskab. Så det der med at spejle og matche kropssproget er meget, meget vigtigt for at skabe en god kommunikation. Og når vi gør det modsatte, så sker der noget andet med vores kommunikation. Så vi har faktisk virkelig en valgmulighed her. At få folk til at føle sig godt tilpas, vælge at være til stede, aktivt lyttende, matche folk, så de går derfra med en god oplevelse, og det gør jeg også selv. Så det her med at matche kropssprog er alfa og omega for at skabe god kommunikation, og i øvrigt en nem måde at sikre det på.